Kære leder, du skal ikke vælge mig, hvis du skal styre på din virksomhedsstrategi. Du kan vælge mig for at få styr på din strategi. For at kunne få styr på din strategi, skal du først og fremmest have styr på dig selv. Og jeg hjælper dig med at få den fornødne selvindsigt, sådan at du kan trække på dine allerbedste ressourcer. Og jeg hjælper dig med at blive opmærksom på dine blind spots. Blind spots, som forhindrer dig i at flytte medarbejderne derhen, hvor du gerne vil have dem hen. Eller blind spots, som gør, at du ikke kan hjælpe dem med at udnytte deres fulde kompetencer eller talenter. Det hjælper jeg dig med. Du kan vælge mig. God arbejdslyst, og husk, ledelse handler om at skabe resultater gennem andre og sammen med andre.